Har du en penge med? Nej, mand. Jeg har en krone. Så skammer det. Okay, giv mig mine penge, mand. Giv mig mine penge, mand! Nej, det er fucking penge! Ja, hvad ved du? Hvad laver du? Hvad? Prøv lige... Giv mig mine penge med. Jeg har ikke den penge. Prøv lige at slappe af. Det er detektiv Jack. Ja. Hvorhenne? Har du nogle spor? Har du noget specielt tøj på? Okay, lige på sagen. Hvad er der sket? Der er et mord af 1000, der skal... For satan. Det ser sgu vemmeligt ud, det der. Så er den godt dække mig. Nå? Hvad er der sket? Jeg tror ikke, du skulle være her. Det er et område for dig. Jeg tror, det tager den her af. Super, jeg griber. Jeg er sgu blevet skudt i maven. Ja. Han er helt død. Ja. Prøv lige at tjekke på de her briller her. Fingeraftryk eller noget. Ja, noget af den stil. Der er mange spor her. Hallo? Hallo? Nej igen. Jeg kan godt høre, at jeg er nødt til. Har du viden eller hvad? Jeg tror, jeg ved noget. Hvorhenne? Jamen, det var den dag, da jeg kom. Jeg står dernede med nogle venner. Hvor nede? Ja. Hvor langt væk? Jeg kan vise det. Jeg står dernede og snakker med nogle venner, og jeg snakker med nogle højstemme og jeg har været heroppe før, der var ikke noget. Tror du, det er en selvmord eller hvad? Jeg tror helt klart, det er selvmord, fordi og der har ikke været nogen form for skud eller noget sådan noget. Jeg er helt sikker på. 100. Helt 100. Ja. Afhøring af Bobby og Peter den 7. juli. Hvad har I hørt og set? Jeg var ude og kigge på nogle fugle ude i skoven, og så ser jeg så de der to mænd der, de står og snakker lidt om nogle penge eller sådan noget. Det ser rimelig fredeligt ud, men så lige pludselig så ham den ene, han slår så ham den anden i hovedet. Det ser også rimelig voldsomt ud det der, så jeg gemmer mig lidt om bag træ, for jeg skal satme ikke blande ind i sådan noget der, kan jeg lige love for det. Og så ja, så ham der var blevet slået der, han ligger jo så nede på jorden der, og så trækker han lige pludselig en pistol op af jakkelommen og skyder ham lige i maven, og der kan jeg satme love dig for, at jeg blev bange der. Det jo, for satan, jeg tror jeg løb 100 meter på 2 sekunder eller noget, det var helt vildt. Altså, jeg forstår slet ikke Peters forklaring. Altså, jeg ser overhovedet ikke nogen, der bliver skudt eller noget som helst. De står og snakker. Måske skændes lidt om nogle penge, men slået og skud og alt sådan noget, det hørte jeg i hvert fald ikke. Jamen, det er lige, der er blevet fundet. Hvad siger du? Jamen, det er lige, der er blevet fundet. Jamen, jeg ved ikke, hvordan han døde, men han er i hvert fald ikke død af skud eller noget som helst, som du sidder og forklarer nu her. Hvad har han for en kugle i maven? En kugle i maven? Ja, det kan jeg ikke svare på jo, men for fanden. Jeg stod jo og snakkede med nogle venner lidt længere op ad gaden, og jeg stod der i rimelig lang tid, men jeg hører overhovedet ikke nogen skud. Slet ikke forstå noget der. Men Hvad var det for nogle venner? jamen, det var nogle gamle venner fra skolen af dengang. Hvor bor de, og hvor kommer de fra? Det var ikke dig. Det er lækkert ud. Afhøringen slut 7. juni 2010. Jamen, jeg har sige tak til de kom. Ja, selv tak. Det var hyggeligt. Tak for det. Vi ses nok op en anden gang. Ja. Hej. Bobby, kom nu tilbage. Kom nu. Afhøring 7. juni 2010. Bobby. Alene. Vi gælder den sande på bordet. Skal være nu tak. Men der er en hjemme. Ja, Jamen, hvad laver I? Jeg tror, hvad er altså i.
står og snakker, jeg kan ikke høre noget. Satan, jeg kommer med de der spørgsmål. Hvorfor finder vi en blød mand med skud, mand? Ja, jeg har jo sagt, at jeg ikke har noget at gøre med det, mand. Og blod på kloden. Har du jeres køn, mand? Jeg kan stoppe med at gøre det. Hey, hey! Jeg så dig! Rolig nu, mand. Hey, mand! Hey! Hey! Jeg er på banen, så fik du straf på dig. Hey, mand! Snart mig ikke. Nej, men hvad, mand? En, to. Det er allerede i gang. Fuck you! Hvad er det, mand? Idiot. Kæft, en gang. Markus, kom med. Vi tager lige et billede af såret, Flipper. Ja, det var sådan, at vi offrede til gruppen. Det var, hvad jeg har offret til gruppen. Det var Markus A's offring. Stakkels dreng. Er vi i gang eller hvad, Lude? Ja! Vi skal jo ikke en, der sagde go. Vi kan bare